Woodshed Falls i Mount Chogan National Park. 12,5 om morgenen. Lige nede i det hul der, er der fundet 57 kilo guld. Det gjorde de ved at lede vandet væk og komme det tør. I 1918 til 1920, så meget senere end det faktisk var, at der var fundet guld her. Vi er nu kommet ned til Reedy Creek i nordvesten Victoria og sat camp op deroppe. Her ligger solcellerne, som lader batteriet samtidig med, at batteriet giver power til vores highbanker. Vi samler en balje der. Vi skal ned i det grå lerlag, og der er gravet mange steder her, så vi er helt inde i ringen derovre og suger. Skovler. Laver testpander. Vi finder alt mellem 10 og 50 små stykker guld i hver pande. Så de er meget små her. Det er gletsjerguld. Så meget ens i størrelse, faktisk. Så vi fortsætter. Så kan vi se, når vi starter highbankeren. Se spanden. Det er kraftigt ikke til at rykke. Se. Den der spanden er tømt ud til udhældning, så vi mangler stadigvæk lidt. Det der sten fra hans testpander. Testpander. Ja. Der er et par stykker. Så skal vi tilbage. Ja, det går af helvede til, når man sidder her. Ej, det er så let, det der. It'll take forever. Ja, sådan der. Der kan man se lidt. Det ser godt ud. Det er meget fint. Ja. I can see the gold. Se, han graver herinde. Der er stadig lidt mudder. Det er godt sted, det var fundet her. Ja. Det er ekstra ringe, du. Ja, det er ikke. Heldigvis er det ikke så glatte, de her sten. Det er til at gå her. Vi regner med at blive her en 3-4 dage. Så nede på det sidste, vi kan tage med en hånd her. Det er det, vi suger op. Se om der er noget i det. Ud i solen. Jeg ved ikke engang, man kan se. Så det er en pande. Kommer op i spanden her. Og så kommer han over i highbanken, så vi stoler på det. Og jeg med min snofferbotten ligger oppe i bilen.
Det er jo så det berygtede sorte sand, som ikke kan renses ud. Så det bliver aftenjob. Der er meget godt med guld her. Det ligger hele vejen ned. Hør vi. Så er der vejning af gårdstens guld. Den ligger her. Sådan der. 0,62. Så er vi gået lidt længere ned ad åen. Klokken er 8 om morgenen, og vi skal have varmen. Og vi har ondt i ryggen allerede. Sten her står og graver midt ud i det hele, og jeg prøver at fjerne lidt sten herinde, for at komme ind til det. Det skulle blive 29 grader i dag, så vi skal nok få varme, selvom det er koldt om natten. Så er det ved at være sidste hele dag på Reedy Creek. Vi går lige og graver lidt i brinken, eller jeg gør. Sten graver lidt længere nede i et lille vandfald. Der ligger masser af store sten, så når man kommer ned mellem dem, så bruger man suren her. Lige have panden til at synke. Men mærk sig frem dernede. Så har jeg fået samlet en lille pande her. Det er jo et super koldt her om natten. Vi har været nede på 0,2 grader. Jeg tror i nat var det 4 grader. Til gengæld så er det 29 grader her om dagen, så det er lidt en besværlig årstid at parke i. Tag kameraet i gang. Meget, meget fint guld. Derfor kræver det også en hel del for, at det vejer noget. Men sådan her ser panderne ud, når man har fundet et fint sted. Jeg kan ikke se stenen, han gik dernede på hjørnet. Vi kom lige op til vores camp. Så sad den her fætter her og løb op i træet. Altså, så kan man jo sammenligne den med sten. Så kan du... Og lige over røre ved den sten. Kan man spise sådan en fætter? Den er ret nok lang, hva'? Hvad er den? En meters penge? Den er over.
Ja, den skulle også, ja. Jeg har en lille en siden herovre og glo på mig, og også den ligner den til. Det er bare lille. Så det hul, vi gravede i før, eller jeg gravede i, det viste sig at være så godt. Så har vi nu udvidet det her til. Vi har hentet forstærkning i sten. Vi har sat highbankeren op, og nu får den lige 3 timers effektiv kørsel. Så har lige løbet et testpande. Herned, vi kommer ned og rammer toppen af leret, som simpelthen bare er perfekt. Lige her, det ser ud som om, at floden lige har lavet et hak ind der, og smidt en del af guldet. Nu har Sten lige lavet en testpande. Ja, det er okay. Ej, man virkelig se lige alle de røde garne. Ja, det kan man godt have en der. Meget fint der. Så vi glæder os til at se resultatet senere i dag. Så er vi i gang med finrengøring. Dagens arbejde. Panding, slusing. Så gør vi det hele sammen, og så kommer det til tørring. Vi er trætte, så klokken er ved at være 6. Solen er ved at gå ned derovre bag. Den er nok lidt mere. Dagens resultat. Nu skal det tørre, så kan vi veje det i morgen, inden vi kører videre på vores færd. To gram på en dag.